Halløj og velkommen til den her video. I dag der har vi Nuffe med igen. Han er hjemme. Han har simpelthen været på, til Roskilde Festival. Så hvis hans stemme lyder lidt en hæs, så er det derfor. Og vi spillede lidt, hjalp ham med at klare lidt de der challenges, fordi han var lidt bagud. Han har faktisk klaret en del af dem selv, inden jeg joinede. Så der var ikke så mange af dem. Der var dog en, som jeg også havde svært ved. Som han så også fik svært ved. Det var det med at huske at takke buschaufføren. Det er den dummeste challenge, altså man glemmer det konstant, virkelig, hele tiden. Så, ja, men jeg tror, jeg fik klaret 3-4 af dem, han mangler vist en, men det må blive en anden dag, end for den sidste. Yes. Men I får nogle clips af vores games her, og inden det, så er det sådan, at I kan bruge koden KØNE i iShop'en. Fordi så er I faktisk ret dejlige. Men det skal ikke være solo at være i top 20, hva'? Så lad mig bare huske at takke buskøren. Det er bare det lige meget der, ja. Okay. Jeg glemmer det hele tiden. Jeg siger til mig selv, husk det nu, inden jeg kører og går ind, og så glemmer jeg det. Jeg lavede en video med det. Jeg kaldte det også den sværeste Fortnite challenge. Fordi jeg glemmer det hele tiden. Ja, det tog mig tre dage eller sådan noget at forklare de der fem games, man skulle gøre det i, eller meget det var. Fordi jeg glemte det hele tiden. Så bliver du selvfølgelig tilbage i dag. Ja, og der skal man jo stå lige i smasken på folk, så kan den være fuldstændig ligegyldig at bruge. Har du prøvet den nye shotgun? Meget kort. Den er virkelig skrald. Jeg skulle lige sige, ikke noget jeg kan sådan, men det jeg brugte, det var ikke godt. Som sendte mig herop. Well. Ikke i. Ja. Jeg tager mod mig. Og du er nede, godt nok. Du har fået det. Hey. Nå, du var med. Nå, ja, det var ja. Kæmpe mening. Nå, du lige din pickaxe er blå. Nej, det var den. Jeg fik ham først med med den her drum shotgun her. Han er low. Hey, wait, han er low. Han kommer og kønne. Hold lige. Ah, et HP. Han er meget low. Han er combat, men han er meget low. Dinks til lige under dig. Det er lige meget, når han kommer ud sådan der. Oh, nej, han er meget low. What the fuck? Uffi, klotcha. Du. Jeg skal lige hurtigt have en shotgun. God idé. Kald med stingsene der. Ja. Okay, hvis ikke han var så low. Det vidste jeg så ikke. Så low var han heller ikke. Det er ikke regnet med. Nej. Men jeg ramte fra 57 ud. Så jeg tænkte, han må være okay low. Ja. Men altså, du tænkte ikke, det var et ting? Nej, det troede jeg sgu ikke. Hvor gjorde han gået ned? Jeg tror, han er hoppet. Hvordan døde han ikke? Oh shit. Jeg så bare faldt. Hvordan døde han ikke det der? Det forstår jeg ikke. Ja, pas. Faldt han? Ja. Og godt. En tag skader bare ingenting heller. Hvordan du havde ikke fået den damage? Jeg forstår det ikke! Det ved jeg ikke. 1-7, han skyttede bare ned. Og det er lige bare ikke noget forhold damage overhovedet. Jeg skal lige hurtigt ind og få... Ej, jeg glemte fucking... Tak, buschauffør. Tak, ja. Ja, det er rigtigt. Godt ramt. Jamen, okay, så. Hvordan fuck? Okay, jeg kigger ned i jorden nu. Sådan. What the fuck? Man bliver helt våd, når man bruger den. Du drypper. Er det sådan en bruncreme? Ja, præcis. Der er maling i ballonerne. Ja. Ja. Du snipe for 8 meter, det du havde. Det er faktisk kæmpe uheldigt. Og det er virkelig en bot. Prøv at se, jeg lige kommer over med den her. Hun fik ikke så meget. Fik du sige det? Det er selvfølgelig uheldigt. Åh nej, død. Hey, wait. Der er ikke match. Det er selvfølgelig uheldigt. Eller har reap? What? Okay. That makes no sense, no? Damn. Down, babe. Down. Nej, shotgun ham der. Lige reload min shotgun. Jeg sidder fast i skinnerne. Det er selvfølgelig højt. Jeg skal lige reload min shotgun. Okay, sådan der. Han døde. Nice. En arm 100, ham der med den skægget der. Okay, det er en der bare står stille, der er bare bot. Han er low. Nej, spørg HP eller sådan noget. Ja, jeg har ham. Nice. Nok til. For sygt lang afstand.
Han havde en combat, har du ikke? Jo. Ja. Ja, han havde 29 i hovedet. Han døde. Ej, hvor nødvendigt. Vi har bare lavet sådan en, vi må ikke have særlig meget håb. What the fuck? Jeg var også bare det, at jeg skadede 29, altså. Det var også bare lidt, jeg skadede i hovedet med en guld combat. Ja, ja, men alligevel, ikke? Jo. Det er ikke meget livlighed. Går igennem vinduer. Jeg tror ikke, det er sådan, den her. Jeg tror ikke, han går igennem. Det lyder nej, lidt det er nok ikke sådan. Går og glor på vinduer. Skal vi på ryggen? Ja. Oh shit. Er der nogen derovre, eller nogen derovre? Gucci. Jeg har minis til dig. Ja, jeg smed mine på den 8 stål igen. Jeg laser den ene. Det er en nok. Nice. Han handler med mig. Jeg prøver at få min mini, sådan, så jeg kan. Okay, det gør du bare. Det gør bare lidt op. Ja. Build a bear, kørende. Build a bear. Nej, det er mig. Jeg bliver third party under andre. Prøv lige at tørte lidt. Du kan komme herned måske. Ja. Nice. Åh, oh, får jeg lov til det? Det er virkelig som om, at den bare siger, er det den her, du gerne vil? Det kan du ikke. Jeg ramte en 100 op syd. En kat. Nå, okay, han vil siden af mig. Ja, jeg går mod ham her. Ja. Han behattede mig. Hallo, han er død. Du har med noget. Nice, ja. En mere et eller andet sted. Ja, der er en lige omkring. Med en ghost. Der er en medkit her på mig. Snup så lige. Ja, jeg gør det. Jeg har ham. En lige ved siden af. Nå. Lige præcis. Der er to der. Nice. Jeg vil lige komme her. Der er en tilbage. Den ligger bare til munden her. Ja, lidt. Ikke en vanvittig meget. Han død. Nice. Næsel fra Frizzle, og jeg husker at takke fuldchaufføren. Sådan nu, fiiii. Spambyg, kønne, spambyg. Okay, ja, med trapper kun gå ud fra. Så, nej, fuck, nåede ikke ret mange. Det vi kan gøre, hvis det er, vi kan lande ud i det hus her. Der er en del kister også, og så er de lige på vejen til Paradise. Sige, senor. Jeg skal lige ramme dig med en flødebold. Ramme mig også lige med en, for jeg har bare lige så. Nå, det gælder ikke. Okay, knap. Er vi ikke eneste der, eller hvad? Det kan det godt være, det. Er der en med mig? Hvor er det? Ja, okay, han holder bare i bunden. Okay. Fair nok. Det var jeg ikke klar på. Hvad tænkte du, dig, der kom ud og blive med? Der er fem. Du har våben, det er selvfølgelig lavet, han fandt ud af det. Jeg er død her. Der er to lande heroppe direkte ved solpanelet. Så der er en, han fik et våben med et halvt sekund fra mig. Hvad fanden er det her for noget, Nufi? Fuck, Nufi. Det er godt, du husker det. Ja, lige her. Au. Hvorfor skyder min shotgun ikke? Oh my god, det er ikke den der. Bang match. Så skader min shotgun 28. Det før. Push driver. Og også husk at hoppe. Nej, også det. Så ikke, hvor han er. Der er den altså lort på den afstand, og du var tæt på ham. Mhm. Dommer! Bang! Kønne on fire, your defense is terrified. Han er lige død derovre. Han benikker ham der. Ja, ikke så meget. Han er okay med masse allerede, faktisk. Bam, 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 bam. Hey, what? Nej, what? Okay, what? Hvad fanden skyder til mig? Jeg bliver skudt. Okay, der er 3-4 bolde her. Jeg kommer igen. Ja, det er over, og der er også nogen, der står oppe på vulkanen og skyder. Ja. Lad os bare komme over og få den der. Det var med en pistol. Jeg tror, vi blev revolveret i år. Okay, jeg skrev ham 38 på den afstand. Han one-shotter mig. Det giver god mening. Buschauffør? Nå. No. Fuck. Åh, han blev... Jeg no-scopede ham.
på 100. Hang mat. Alle under kontrol. Clean, clean, clean. Jeg kommer ned nu. Okay. Jeg er elbe, jeg er her. Nice. Oh shit, han smelter. Der er han smelt. Og to andre. Så kommer de selvfølgelig, de clean op. Uheldigt, de er low. Eller den ene low. Han er selv på low. Ja. Den sidste, han har en drum gun. Nissel fra Frizzle McDizzle, Jason. Jeg når bare lige den skar der, hvis det er okay. Det er helt okay. Jeg tænkte, hvor kom der en, det var bare en drone. What the fuck? Retideret drone. Kæmpe ret har du. Hvordan lavede din bold henne? Det er ikke når vi her. Godt afleveret. Ja, jeg får den i luften her. Kom så, gimme. Nej. Ui, godt ikke du får det der med det der. Jeg vil stoppe med at redeploye. Hvor fanden blev den nu af? Hvor er den henne? Ja, hvor er den ligger her? Okay. Han prøver... Jeg ved ikke, hvad han laver, hans ven. Han er ikke særlig god. Jeg har barbet bare med i hovedet. Okay, nice. Pickaxe ham! Ja, han er sick. Hun er bare god ud, ham her. Ej, det var han heller ikke. Det, jeg har jeg har ikke rigtig noget til at komme over på dig. Nej. Det er fint, jeg prøver at holde mig i live. Der er bare noget, der står bare holder i bund, ikke? En laser. En nok. Jeg bliver lige nødt til mini op. Det gør du bare. Han har en dobbelt barrel, han er ikke vildt. Han er low, 1 HP. Han er død. Jeg drikker mere. Jeg har smidt min combat i panik. Combat. Comeback. Comeback. Det er lort, det her. Det må da være her et eller andet sted. Jeg har to AR's, men det kan være, at jeg kommer til at lægge den derovre før. Det synes jeg sker alt for tit for mig, når looters kommer til. Nej, men det der med at samle ting op, det er også bare blevet mærkeligt. Nogle gange er det samme, man ting op, man ikke vil have. Altså... Ja, den ligger herovre. Ja. Det er så mærkeligt. Kom over med dig igen, kan Hvor fanden er han? Han er oppe eller sådan derovre. Han er ikke meget langt laser. Han er super low. Bare han med shotgun, okay? Nice. Ja, 150 meter med shotgun. Jeg er god mening. Du kan bare lande op. Jo, ja. Jeg er på dem. Nice. Er flere? Jeg var godt nok nu. Oh shit. Og der sidder minier nede under os. Han er low. Nice. I det. Ja. Og jeg har lige chok. Det lige. Det var mig der på. Du har skudt med en heavy. Okay. Jeg er to tilbage. Altså hvis de ikke havde med i det der, så må de være nogle ybergamere. Jeg tror du kunne sige noget andet. Jeg tror du kortede gamerkort. Nå, ah, nej. Det er simpelthen det mest gay i verden, det er ikke at joine for. Står nede syd. Ikke vi kan. Lige nede ved floden. En har... Drops. En er nok. Så sådan... Det dels. Og en tvend, han siger bare... Lad os se, hvad han vil lade. Han bygger faktisk. Okay. Zoom. Hey. Han... Jeg minede bare ikke hjem. Jeg tror også, det var det fik ham, hvis ikke du var så tæt på. Lol. Mine... Oh, ja. Det var kæmpe meget i noget, det her. For hvad var en gamer, man havde bare set, hvor gode vi var, så han bare... Ja, ja, det er det. Han så bare Noofy Boy i chatten. Oh my god. Jeg glemte at tage pusset. Det er det, jeg siger. Det er den sværeste challenge i Fortnite. Ja, det var ret. Husk, at du takke buschaufføren egentlig. Dammit! Oh fuck. Don't. Nej, jeg skal lige have den her. Chill out. Oh fuck, der var den her. What? Okay. Okay. Ja, vi skal op i bussen, kønne. Hvad mener du med det? Er der en, der hedder thank you, skal jeg sige. Buschauffør. Nu er det Frosty. Og nu er det buschauffør. Ja. Oh shit. Banana. Er der en low, nice. Jeg tror, det er banana. Han er op. Nej, jeg vil ikke løbe. Så må han gøre en løg,
Bare flygte på den måde. Han er oppe. Oh shit, jeg vil ikke dø. Jeg har ikke lyst til at dø. Peep my bitch. Hvordan rammer det der, ikke? Han er ikke noget skjold. Han død. Og der er flere. Der er en herovre. Okay, efter Mads. Hvordan har jeg sat den der væg? Okay. Det er lidt uheldigt der nu. Jeg er ikke med Mads. Han er ikke mere skjold heller. Han er så skjold igen. Han død. Ush. Nisselpumpfrisen. Kan du forklare mig, hvordan den her... Hvordan jeg sat... Prøv at se. Hvordan satte jeg den der væg der? Den satte den selv. Da jeg prøvede at bygge. Den skal ikke, den burde ikke kunne være lige den der. Nej, ja, det giver ingen mening. Kønne. Ja. Dance buddy. Just dance. Og be okay. Du. Just dance. Prøv at komme op. Det er lidt sværere, end jeg har regnet med. Kom on. Og han dobbelt barreler. Okay. Overskud. Jeg er laser en. De er begge to laser for skjold. Jeg bliver nødt til at bare gå op og få high ground. Yes, you do. Okay, reload min shotgun. Jeg er en combat. Der er en på nok der fra det ene hold. Men først er der den ene. En dør der. En bold. En godt slidt. Han er godt slidt igen. Kom under dig, jeg er rimelig ramt. På mini. Det kan man ikke lave sig. Den ene er skudt ned. Fæner ind. Hvorfor jeg skadet alle helt ned der? Der er ikke engang nogen, der er. Han er low. Han er super low. Han er begge så low. Han er ude i stormen. Jeg var super low. Jeg prøver, han er død. Han er død. Nice. En mod en. Skal vi reload min shotgun? Baby, you got this. Han døde i stormen. Kæmpe high kill game det her med hele 3 kills. Altså, vi så... kills. Oi. Altså, vi så aldrig rigtig nogle folk i det game. Hvad fanden er det for noget? Hvorfor er det... Okay, vi valgte også at lande front. Var det ikke også sådan lige i starten? Var det hot drop? Ja, jo. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt.